tidligt oppe. Jeg ligner lidt lort lige nu. Dagen bliver spændende i dag. Vi har en lille overraskelse til børnene. De ved det ikke. Nok mest til den store pige. Jeg snakker lige lidt lavt, så hun ikke kan høre mig. Sover stadigvæk. Følg med. Det bliver sjovt. Nu vil jeg få pakket en masse ting, for vi skal på farten. Vi skal ud og køre 2,5 timer i dag. Så. Filmer. Nej. Jo, jeg kan se, når den lyser, når du filmer. Jeg har hørt lyd. Nu skal vi i dag, Freja. Vi ser. Og far, det skal nu af den coronatest. Ja, har du nogle idéer, hvor vi kunne i dag? Et sted, hvor man kan lære indenfor. Jeg vil bare godt et sted hen, hvor man kan lege. Så er Leif blevet testet for første gang i sit liv. Nej. Ja, så er du blevet lyntestet, det har du ikke prøvet før. Nej, det var første gang i næsen. Hvor ubehageligt var det for en skala fra 1 til 10? Det var kun sådan mærkeligt i det ene næsebor. Jeg ved ikke, hvorfor det var anderledes. Ramte lige nogle tårkanaler, men det var fint nok. Jeg overlevede. Yes, må vi se, om du har Jonja. Ja, det kan jeg se om 15 minutter. Ja, men vi skal videre. Ved du, hvor vi er på vej hen? Er vi på vej over? Se, jeg skal hus. Er vi? Ja. Jeg har den bare den bedste. Er du også glad, Carl? Nej, det er så meget, jeg skal hus. Det var derfor, Louise, hun lige skulle testes. Ja, det her, har vi kørt i hvad? Hvor lang tid? Altså, jeg aner ikke, hvad jeg laver lige her. Der. Nej, det er mig, der ligger der. Den der havfru der? Ja. Ah. Mm. Leive, hun har været livemor og smørt mad her i går aftes. Og det får vi nu. Dem jeg godt kunne spise alle de pandekager, de havde derinde. Det er godt. Men de koster så også 85 per pandekage. Ja. Har i hvert fald i søvn. Og vi går gakkode her i Jesperhus. Nej, hvis vi bliver ramt af det vand, Freja. Åh, puha. Jeg skriger, hvis vi bliver ramt. Jeg tror... Sejler du? Ja, jeg styrer. Men jeg må ikke, hvordan jeg skal køre. Den her mule.
Oh. Wow, det der var mystisk. Jeg kan høre æber. Nu er vi færdige i Jesperhus. Klokken er 17 deromkring. Jeg ved ikke, om I overhovedet kan se. Ja, hvad hedder det? Vi holdt nede ved. Jeg har aldrig været i Jesperhus, der er live heller ikke. Men vi holdt åbenbart et sygt dumt sted. Så vi er gået hele vejen op til det, hvor selve parken er. Så vi gik rimelig langt, og det tog rigtig meget på den højgravide. Hun har siddet op i indgangen nu til den der blomsterpark sammen med Freja. Og så sidder de og funderer over livet, imens at de to mænd. De går ned og henter bilen, fordi jeg er slet ikke, altså jeg synes slet ikke, det er hårdt at gå så langt her. Jeg er slet ikke overvægtig og sådan noget. Så nogen, der spørger, hvorfor jeg har lang skæg, så det kommer af lige så snart, jeg kan. Hvem er det, du står med derfra? Min bams. Er det Rita? Ja. Karl har fået Hugo. Altså, er du træt, Leib? Ja, og har mega ondt i ryggen. Lidt af skæv. Jeg skal lige have set på. Så vinker vi farvel til Jesper Juhl, skulle jeg sige. Jesper Hus. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Vi ses en anden gang, når I sponsorerer en tur til os. Vi giver ikke vores søn McDonald's. Nå, vi er på vej hjem, og børnene sover næsten. Vi har en lang køretur hjem. Vi er pænt trætte alle sammen. Nu er vi kommet hjem, og vi har faktisk været hjemme et par dage, så vi ikke lige kom hjem. Men nu har vi glemt live. At man kan købe vores merch lige nu. Inden på kappalife.dk, der kan I købe merchandise. Det glemte vi fuldstændig at sige. Og så er der et andet link nede i beskrivelsen, hvor I kan købe en masse plakater med kappalife og. Yes. Eller masse. Man kan godt købe en masse, men der er et design. Hvis I kunne lide den her video her, så må I meget gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, om der måske er andre steder, vi skal besøge i sommerferien. Ja, fordi med det forbehold, at vi står og har en nyfødt faktisk om. Åh ja. Jeg har faktisk termin om 2 dage nu. Ja, så vi har nok en. Det skal være noget, man nok godt kan med en nyfødt. Men fordi vi selv er tomme for idéer, så må I meget gerne komme med idéer dernede. Og det skal ikke være sådan noget, besøg min mormor. Det er lidt mærkeligt, hvis vi skal besøge din mormor. Det kunne da egentlig være meget hyggeligt. Bare besøge se jeres mormor. Ja. Jeg synes, det var en mega fed dag. Det var hyggeligt. Det var mega mærkeligt, fordi at under det her corona, der startede vi jo den her kanal her. Mm. Og der har vi jo ikke sådan rigtig været ude sådan blandt mange mennesker. Og der synes jeg jo, det er lidt sjovt. Kasper, han er lidt vant til det. Men der var faktisk mange, der sådan kom hen for at spørge om billeder og sådan noget. Så hvis jeg har virket lidt akavet, så. Så er det, fordi hun er det. Det er meget nyt. Det plejer at være mig, de vil have billeder af. Lige pludselig så er det kun dig, de vil have billeder af. Men nok om live. Mere om mig. Vi ses en anden god gang. Hej hej. Hej. Wow. Jeg kan se dig selv.